velkommen til det allernyeste program, vi har her på Kryds. Det hedder Træsorter. Og så skal der være sådan en kryds over. Og så skal der stå sten. Det er et meget specielt program. Det handler især om sten. Og derfor har vi vores ekspert med om sten. Og stensamler Kævebele Døbmanøbe. Hej Kagevognen. Hej. Hej. Jeg vil foretrække, du kalder mig Stensen. Så gør jeg det. Det kan jeg også Tak bedre lide. Det er meget nemmere at sige. Ja. Du har taget en del af din stensamling med i dag. Ja, det er rigtigt. En meget, meget, meget lille del. Ja. Det er lige omkring en milliardendel af din. Ja, det er rigtigt. Men du har også taget din mest sjældne sten med, som vi skal kigge på til sidst. Korrekt, ja. Vi kan godt starte. Hvis du lægger en af stenene frem herover, så tror jeg vi vil. Så læg den første sten frem her. Jeg tror vi tager den her. Det bliver den her sten, ja. Hvad har du at fortælle om den? Jamen, den her sten, det er meget specielt for den, det er, at den kan spille ludo med en kævehandske. Med en kævehandske, ja. Ja. Har du givet den noget specielt lim for at spise den med et stykke dans? Ja, det må jeg indrømme, jeg har gjort. Det er ikke noget, jeg plejer at indrømme. Men den her, den er lidt svær at få til det. Så jeg bliver nødt til at sætte lidt lim på. Den ser også. Hvad har du brugt den til at polere med? Til at polere den med? Jeg har poleret min hud mellem mine øjne. Jamen, det var mere sten, jeg tænkte på. Jamen. Hvad har du brugt til at polere den med? Nå, ja. Det har jeg brugt min hud mellem mine øjne til at polere den med. Nå, det var sådan, du mente. Ja, Okay. på begge måder. Jeg tror, vi skal videre til den næste sten Ja. også. Skal jeg bare lade den stå her? Den stiller vi bare herovre i hjørnet, ja. Så tager vi den her. Den her, den kan jeg se, den ser lidt mere anderledes ud. Nå. Der er noget meget specielt ind i den, kan jeg se. Ja, det er en... Det svarer til noget, der ligner et stykke peber, kan jeg se. Det ligner ikke en kage. Nej, Det ligner peber. det ligner lidt peber. Du skal ikke se, det ligner en kage, når det er Nej, peber. det må du meget undskylde. Ja, det synes jeg også. Hvor har du fundet den her sten henne? Den fandt jeg i Grønlands numsesamlinger. Ja, hvordan kan det være, at den var havnet der? Den lå gemt mellem en bjørneklo. Ja, Planten, den var vokset ind i øjet på en ko, ja, som lå midt på en mark. Så derfor fandt jeg den der i derfor fandt du den der. Grønlands numsesamlinger. Bruger du den til noget specielt lige hver dag? Ja, det bliver noget senere om. Det er jo når at min oldemor, hun bliver irriterende. Så Ja. tager jeg stenen og lægger den på et bord, så tager jeg min hånd og knuser den lige, og smadrer min hånd lige i hovedet på hende. Så den er altid god at have Den er med altid god at have med sig. sig. Den går lige til at gøre sådan her, eller lige gør sådan her, så den ikke hører det, så kan de banke, ikke? Det kan jeg godt forstå. Ja. Ja. Den må du nok også hellere lægge til side så. Ja. Jeg tror vi skal have den næste sten. Ja, det bliver den her. Det bliver den der. Det er Ja. faktisk din mest sjældne sten du nogensinde har rigtigt fundet. nok. Ja. Ja. Hvad er det specielt at fortælle om den? Jamen, den er god til at indeholde glaslugte. Glaslugte. Ja. Det er meget godt gået af en sten egentlig. Ja, det synes jeg også. Er det en du har købt, eller har du fundet den på egen hånd? Og jeg har fundet den i... ikke? Så kender du sådan nogen? Dem har Nej, jeg. det gør du nok ikke. Nej. Det er en samling af grisetårne, Ja. som bor i et glashus. Ja. Sammen med andre handsker. Okay. Det har jeg godt nok ikke hørt om før. Nej. Du er sikker på, at det er en sten, ikke? At det ikke er et glas? Nej, det er en sten. Det er en en- specielt tynd sten, man lige kan gøre sådan her til. Ikke? Ja. Så lyder det meget som en ørn, der siger, hej, jeg har fået en klo på min øje. Ja. Er det din yndlingssten, eller er det bare den sjældneste, du har? Det er bare den mest grønne, jeg har. Den mest grønne sten, du har? Ja. Det kan jeg godt forstå. Har du nogensinde brækket dig ud over den? Med dit æseløre? Ja, det har jeg. Det gjorde jeg en dag, hvor jeg var ude til at danse tango med min kagevogn. Okay. Og så sagde jeg, kiks mig dit æbletov. Ja. Lige der æd med en Coca-Cola Sprite. Ja, det kan jeg Og så tænkte jeg bare, fuck, nu brækker jeg mig. Så røg det bare ud af mig lige ned den her. Så tabte jeg det så over min oldemor. Det var sgu da ikke så rart for hende. Hun er sgu ligeglad. Nå. Hun tår så grim alligevel. Det var godt nok. Ja, så er hendes hår ikke helt gråt jo. Så bliver Det er jo en mere helt brun fordel for farve. hende. Har du så prøvet at farve den med en brødrester hårfarve? Ja, det har jeg. Har du også prøvet det? Ja, det har jeg. Det er rigtigt nok. Du kan se, der er kommet lidt
Det her, det kan ikke få af det her. Det er sådan en krone med et logo, hvor der står Thor på. Leverandør til Er de det kongelige opkaldt efter glasskår. nogen? Det er Thor, opkaldt derfor? efter Nimbus. Nimbus simpelthen. Carlsen. Nimbus Carlsen Kør. Ja, og så det logo her. Jeg ved ikke, om I kender det. Men det er rigtig sådan her. Det vender rigtig sådan her. Ja. Kan du se, at det ligner lidt mere en bjørn, når det siger kage, sådan her. Så ligner det lidt en bjørn, som ikke hedder Randers FC. Det kan jeg godt forstå. Mm. Er du vant til at spise håndklæde med det, eller er det bare noget, du lugter til, når du bor i skabet? Det er noget, jeg lugter til, når jeg bor i skabet. Ja, okay. Så. Det er også ret en indimellem. Jamen, det er det. Jeg tror, vi skal til at videre. Det tror jeg også, vi skal. Nu kommer den sten, du har, som lugter mest. Hvad er det for en? Det må være den her. Den der, ja. Det er min kiks. Din kiksten. Ja. Hvad lugter den af? Den lugter af leverandører af kiksekager til min egen lille oldebolle. Okay. Min lille oldebolle, det er min fugl. Hvad er det for et dyr? Det er en fugl, sagde jeg jo. Nej, det er en fugl, det er en odder. Ja. Som bor i en næbdyrskage. Ja. Nej, kage, jeg mente bur. Næbdyrskabue. Ja. Ja, okay. Hvor har du så fundet den her henne? Jeg fandt det i mit øre. Inde i dit øre simpelthen? Ja. At det er fundet lukket af leverandører. Så leverandører. Det kræfter du godt tænke. Det er taget 40 år fra andre gennem det. Så der er du kraftedeme hurtigt. Det er jeg sgu glad for. Det kan jeg kraftedeme godt sige dig. Tak. Tak. Ja, kraftedeme jo. Har du nogensinde brugt den som knogjern på et tog, der er ved at tø op af savle på kagevognen, dansen nikkel? Ja, det har jeg. Ja. Det er noget, man tit gør, når man kommer ud for, at pærer og løver, de går efter en. Ja. Så bliver man nødt til at bruge den som hjælpemiddel. Det kan jeg jo godt forstå. Ja, jeg gjorde det. Vi skal nok til at skynde os lidt, så vi må Ja, nok hellere det gå synes jeg. videre. Vi tager den her lille en her. Den der lille sag der. Ja, det er en bjørneklub. Hvor meget vejer den cirka? Den var cirka 15-60 kroner. Kroner, som ligger på en vægt, som kun vejer 1 kilo. Det kan jeg ikke Så den forstå vejer helt. 40 år. Ja. Så den vejer lige så meget som en mand i, som har spist på McDonald's i 40 år. Så dermed vejer den 60.000 ton. Det er rigtig lidt, synes jeg, af en sten at være. Men det er jo også, hvad det er. Jamen, Det ser også meget lille ud egentlig. Jamen, det er den også. Ja. Har du nogensinde prøvet at smelte et hjørneflag? Ej, men den har prøvet noget helt andet. Hvad er det? Den har smeltet et hjørneflag med en kiks. Kunne vi hjælpe en kiks? Ja. En kiks? Ja, den gik selv over. Og så sagde den bare, klynge mig, hahaha. Og så røg hjørneflaget bare ned, som det smeltede helt. Det var rigtig godt gået af sten, synes Det jeg. synes jeg også var. Derfor kalder jeg den Sten sådan også, ligesom mig. Nej. Jo. Åh. Kan jeg kraftedeme godt sige det? Ja, det er rigtigt. Nå, vi går til næste. Ja, jeg tror, vi skal til at videre, ja. Nu Det kommer bliver- så... Hvad er det for en bliver den sten? her. Det er en Otto Leisner sten. Den ruller til hele tiden. Når man rører ved den, så siger det bare. Ikke? Mm. Det siger, den ruller hele tiden. Har du brugt den til noget specielt i din hverdag, eller er det kun til fester hos en mand, der hedder Paul? Jeg har også brugt det til en fest ved en, der hedder Niels. Er det hans onkel, eller hans tante, eller hans kokakao? Hvor var det dog? Det er hans bykanin. Ja. Er det en, han bruger tit? Sammen med hans samleje og armhulen er der jo bag. Nej, det er det ikke. Det kan være bare noget, du har hørt om før. Det tror jeg ikke. Det tror jeg, det er. Det tror jeg også. Det kan jeg godt, det er. Ja. Det går til den Jeg tror, vi skal til den sidste sten nu. Det er den mindste lille... sten, du nogensinde har Ja, fundet. det er det også. Den hedder guldfrans. Der ligger små gule stykker i. Jeg kan lige se, om jeg kan finde den. Der er guld der. Se, kan du se, det er guld. Det er terninger. Det kan jeg godt se, ja. Det ligner ikke kage, men det er guld. Okay. Så jeg tror ikke, det er børne. Tror jeg heller ikke, det er. Nej. Har du nogensinde prøvet at bolle et glas med det hår på? Ja. Jeg er ikke meget for det. Er jo, jeg tror, du er den første, der siger det til. Ja, det har jeg. Det gjorde fandme ondt, kan jeg sige dig. Det var en rigtig vigtig ting for dig egentlig. Ja, jeg var i mit livs krise, hvor jeg ikke havde købt nogle bananer til min hundkat. Som hedder Egon. Ja. Hun var helt gravid.
med en anden hund. Så derfor tænkte jeg, hold kæft, hun skal have nogle bananer, hun ligner jo en abe. Så det var derfor, ja. Men jeg fik ikke nogen, så jeg derfor kom det med en livskrise. Okay. Det var egentlig en god ting. Nu skal vi til din sidste sten, som også er din yndlingssten. Ja, det er rigtigt. Du har noget meget specielt at fortælle om den. Ja. Hvor er det, den stammer fra? Den stammer fra Hawaiis nordlige Grønlands kyst. Ja. Har den prøvet at bore en klipklap i stykker med en 9 liter toast sovl? Nej, det har den ikke. Den har købt en kiks for mig en dag, da jeg var i Bjørnetid. Ja. Jeg var jo i Amerika for at finde mig nier, som jeg ville kunne bore i et hul med. Og så var jeg kraftigt sulten, så købte den en kiks til mig. Fordi jeg var kraftigt sulten. Så den rullede hen til en kiksekage. Køber, kalder, sælger. Ja. Så gør den sådan her og rullede sådan bare hele vejen her. Rullede den hele vejen. Det er også en god ting. Uden der var nogen, der skubbede til mig ud over mig. Det sidste jeg har spørget om, Ja. det er til dig. Hvor mange år har du samlet på sten? 9 minutter. 9 minutter, ja. Gange 40.000 år. Det vil sige, det er lidt kort tid. Det vil sige, at jeg er 7 år. Det kan jeg godt forstå. Ja. Jeg samlede på dem, da jeg lavede min mors mave. Var det en god dag? Nej, det var 9 hårde måneder. Det var 9 hårde måneder, ja. Det var også en god ting egentlig. Ja, det synes jeg også, det Nu var. tror jeg snart, vi skal til at lukke af fra i år. Fordi at det bliver det sidste program af det her. Fordi at